Er der nogen, der kan spille på, om vi skal være det styr? Det er en ekstra snak til dem. Er det det, eller hvad? Jeg skyder sig bænk hen. På hver bøg højt, så kan få en ekstra snak. Det er spændende. Populær officer, den findes altid med en skudshår. Fyr løs! Jeg tror simpelthen ikke, at det der er ganske godt. Jeg tror simpelthen ikke. Hej, det er godt. Det er dig, der er læge. Har du det aktiveret? Ja, ja. Nå ja. Første mand. Hjælp mig! Er du såret? Ja! Mit ben! Hjælp mig! Så skal vi have ham op. Det er så ret. Kom. Så, rolig. Du kan selv ligge. Vi har det såret her. Og så kan du ligge stille. Hvad med dig? Det Ej, det ligger lige i hovedet for helvede, det er du lort. Kom. Ej, det er voldsomt, mand. Mit ben! Hold op, det skal jeg over i. Vi har du skal ind først. Ja. Benene. Han er virkelig hårdt såret. Han er meget såret i benet. Du må ikke tage mit ben! Det gør ondt! Jeg kan løbe dig til ham. Så, rolig. Det skal nok gå. Det er kun benet. Jeg skal bruge mit ben! Ja. Ved du hvad? Vi skal nok kigge på. Kan vi lige få noget af det? Vi skal nok bedøvelse op og se. Nej, før. Det er nogen sulte. Bare hold ned. Hold der. Så giv mig noget snaps! I stedet for... Tag den her! Skynd dig! Giv ham lige hårdt sluk med det der. Det var bedre, ikke også? Doktor, du må ikke tage mit ben! Jeg beder dig! Nej! Jeg tror, at hvis du skal til at skære, skal vi have en kæld, der kan vide i. Giv ham en mere. Vi er nødt til at amputere dit ben. Nej, jeg beder dig, tag mit ben! Jeg har brug for mit ben! Det er kun en lille stykke. Nej, du må ikke, nej!
til forsættelse med hospitalskib. Hvad er det vejen med dig? Den tager vi lige ud med det samme, den kugle. Doktor. Det er meget frisk. Sådan. Nej, ikke der så pyller. Det er en god prøjsekugle, den her. Han er meget stille her. Jeg tror, han vil gå til Rysning. Jeg er klar til at sætte dig i fængsel til København. Okay, så tager du. Skub i hånden. Hvad er der for dig? Det ser ikke godt ud, det der. Det er blødt. Hvad hjælper du med at sætte du find i Ja, hovedet? skal der. Nej, han er der alvorligt, ham der. Han har fået skud på hovedet. Hvad er det vejen med? Det er strejfskud. Ja, det har jeg sagt til ham. Det er strejfskud. Du beholder forbindingen på. Sådan der. Så får du så siger du til. Godt stå. Kugle, ja. Det er fint. Det gør så meget Det er en god prøjsekugle, den her. Går det stille og roligt. Det er en kugle. Hvor den hen? Jeg bliver ramt. Får du simuleret et eller andet for at slippe for os? Det er ikke cool. Det er ikke rigtig noget sår. Vi skal til kommandant bagefter. Det er simuleringen, der. Det tolererer vi ikke her i. Nej, det er den simulering. Det er grundstående. Sådan forbandet kujon vil jo underholde dem tjeneste ved at læse dem om, de er større. Jeg skal lade om den nye hold, de kommer ud og bare skal vente. Sådan en kanalje. Det var slagskud, det er ikke cool. Det er strejf. Jeg tror, at han overlever, eller? Ja, det tror jeg nok. Ja, det ser sådan en skarp ud. Kommer det sådan noget i år? Det var soldat i hjem 64. Det var en forretningssag. Nogle af de mange granatflislag, som lemlæftede soldaterne. Lemmerne blev flået af. Kom med nogle fængselsstykker, så det var muligt at sy sammen. Men tæt ved frontlinjen, der var feltladsret klar. Og feltlægen stod klar. Men feltlægen, det var overhovedet ikke uddannet til de der barske forhold, det var på slagmarkerne. Og barsk, det var det. Så man kan se, at komplikationer, det var uundgåelige, som er dødelige. Og man vidste ikke om bakterier i 1864. Og næsten hver anden døde, selvom vi kom igennem deres rette. Og mutation, det var feltlægernes mest effektive behandlingstilbud. Kun ved at fjerne kvæstede lemmer hurtigst muligt, så har man en rimelig chance for at undgå dødelig sårfeber. Feltlægerne, det kunne slet ret til det her knoglestikker. Tand, reserve, liv i tasken. Nogle feltlæger brugte sagen at kunne klare mere end 2 amputationer minuttet. Feltlægersretterne lignede mere slagtehuse end operationsrum. Og feltlægen, han lignede en slagtesvend med blodflettet forklæde, som heldigvis skjort. Så barsken, det var det. En frygtelig skue. Til alle de små der, så skal jeg lige huske at sige, at det er ikke nogen, der er kommet til skade. Det er rent og skær skuespil. Og det går så lige godt at have det løse der. Så tak fordi I så med. Og hvis der er nogen, der stadigvæk føler sig lidt dårlige, så må jeg bare sige til for dagens tilbud. Det er jo selvfølgelig en amputation. Aber wir sind eher
Godt, der skydes!